Så de der partypølser, ikke også? Så, altså mine forældre, de måtte ikke opdage, at jeg købte dem, ikke også? Så havde jeg havde spist sådan 4, så resten af pakken. så for sådan, altså de skal jo helst være kolde og sådan noget, og så må mor og far heller ikke se det, og jeg kan jo ikke sådan bare gå ned i køleskabet med dem, så jeg sådan bindt sådan tråd rundt om dem, og så satte tråden i klemme i mit vindue, så de hænger dingler ud af mit vindue. Jo. Bare det pøls på snor.